Jeg skal opdatere. Call of Duty Modern Warfare Warzone Haunting of Verdansk, er det stadig i gang, eller hvad? Ja. Er det noget, vi skal tage et kig på? Hvad fanden det er? Ja, det kan du sagtens. Man kan få gutten fra Saw. Ja. Ej, det under lidt. Cykel. Cykel? Ej, det var bare en charm. Jeg håbede lige, det var et ATV-skin. Det kunne være så awesome. Nå, det er sådan, at når du dør, så bliver du til en, så bliver du til en snarbi. En snarbi? Ja. Og så, så skal du have sådan to vials for at komme tilbage i live. Ej, der kommer mange mennesker der. Åh, jeg landte perfekt. Kom. Ind her. Fik ham. En død. Pas på snambis. Snambis? De kan vel ikke komme herop uden at tage elleren? Ej, jo, nej, jeg faldt ud! De har superjumpet. Jeg ved ikke, om de kan hoppe så højt, om de kan hoppe. Så kan de hoppe derovre, så kan de godt hoppe herop. Ja, herinde, tror jeg. Hvis det er sådan. Nej, jeg hoppede ud over igen. Nej, skal jeg tage bounty her nu? Åh, ja, nu er jeg blevet over. Jamen, det skulle vi også slippe af. Åh, det var bare en fugl. Åh, så blev vi også lige hunted på samme tid. Det var det bare skudt. Jeg skal se, om jeg skyder den græsker, der var her. Det kunne jeg ikke. Åh, jeg kan godt se, der er en græsker. Der er spøgelser! Åh, Jesus, mand! Okay. Er der spøgelser? Jeg kommer! Ja, det. Ja, vi er også på hospital, jo. Ad, det så jeg godt, det der. Ja. Ad. I'm just waiting for the jumpscare, you know? Jamen, hvis jeg ved, der er et jumpscare, så er det ikke noget problem. Så det der kommer ikke, et jumpscare, når man åbner en kasse, eller hvad? Ja. Åh! Men du ved ikke. Det er en snammy. De kaster gas. Nå, der er sket et eller andet deroppe også. Så jeg ved ikke lige, hvor han er henne. Her. Åh, wow! Ja. Kan de hoppe så langt? Ja, han står der på. Han løber den her. Han løber den her sted. Ja, han hoppet af. Fik ham. De giver loot ham. De giver mange penge at dræbe sådan. Oh, okay. Eller de giver... det er loot altså. Look at all that loot. Oh, er det alt hvad han havde måske, da han blev kommet... Da han døde? Nej, det tror jeg ikke. Self-revive, Fred er mig, på mig er 3. Oh, okay. Hey, kig på minimappen. Der er nogen, der sidder i en bil. Ja. Eller er den bugget? Nej, der sidder sgu en i en bil. Han død. Ja. Skal vi tage bilen og full rush, dem der, vi bountyen? Ja, sure. Go. Hvad fanden er det for noget larm? Wow, ja, sorry. Han så lige, han kommer lige her. I got this. I don't got this. Så er vi sådan en ambush. Wow! Okay. Altså, alle de der lille vejs, du ser dem her. Dem skal vi have to af. Højreklik, så jumper du. Bare hold den inde. Sygt, mand! EMP blast, hvad gør det? Det slukker det, der slår dig. Du har konstant UAV. De står heroppe ved den her. Står to mennesker. Ja, okay. Gas grenade! Jeg har gasset dem. Me too. Fik en af dem. Jeg er død. Jeg hoppede lige lidt væk. Ja. Og når du dør her, når du dør som zombie, så dør du helt hen og wrestle. Ja, jeg er død. Spøgelser på vej ind. Hey, det er helt blåt herinde. Åh, okay, det er bare lys. Håbede lige, det var et eller andet spøgelse crazy stuff. Åh, hey, kast. Ej, men jeg vidste godt, det kunne komme, men det var høj. Det var lidt høj. Vi blev tracket. Du er på 3 stjerner af tracken. Ja, okay, det kan være, vi... Det er dem. Jeg tror, vi tracker hende. Hey, jeg kan høre nogen smadre glas. Glas. Over os. De har givet mig snambis, tror jeg. Så skal vi ikke op på hospitalet igen, så? Det vil jeg. Der er en på mig. Åh!
Der var en snemme. De er døde. Åh, oh, okay. Jeg stod bare og kaster løs. Jeg løber, han er rested. Self-rested. Jeg har ikke noget HP. Jeg kommer. Nej, jeg mistede dig. Han løb ned, tror jeg. Det har han fandme gjort hurtigt, så er det. Han løb. Goddammit. Nej. Jeg så ham. Ej, goddamn. Oj, jeg lander på ham igen. Revenge is coming. Han står inden i trappeopgangen. I'll get him. Han står igen, videre nok. Åh, så døde han. De har løbet lige ind i det. Du, jeg har 43.000 nu. Kom, lad os gå derhen. Treat me. Jeg vil have nogle armor platings. Loadout drop måske. Precision airstrike. Åh, jeg tager lidt den precision her. Ja, det. Åh ja, nice. Her, køb selfless. Okay. Stuff. Okay, nice. Oh, ammo. Ammunition. Åh, åh. Hvorhen? Lige ved siden af os. Lige her. Åh. Ej, hov, nu kommer jeg også til at gå ind i gassen. Har du ghost på? Det kan jeg ikke huske. Fordi det var godt imod zombies i hvert fald. Den ligger selvfølgelig. Au. Jeg er ikke knocket, men det er en player. Ja, jeg har selvfølgelig. Au, det er to. Jeg selvfølgelig også. Okay, nice. Nej, jeg var lige kommet i live. Okay, nu skal du se løjer. Ej, det er løgn! Der står jeg. Nu med os. Åh, jeg crackede ham. Er han lige taget ned af elleren, eller hvad? Ja. Skal jeg lige surprise ham noget for anden med en håndgranat? Fucking idiot, man. Han død. Nej, en mere. Hopper ned. Kommer. Ja. Ej, jeg skulle have mit våben frem, før jeg kunne gøre noget. Lad os gøre det. Selv den er deroppe. Og hvis der ikke er, så kan vi charge hop ud over hen til sådan nogle sindssyge folk. Vi kan ikke helt op, tror jeg. Kan vi ikke tage zipline? Jo, jeg zipline er bare som zombie her. Vi har jo UAV, skal vi huske. Ja, men så... Herovre, tre mennesker. Jamen, så skal vi bare lave charge hop derhen. Shit, du kommer langt. Så. Det er lige her, du mig. Ja, au, for helvede. Oh, god damn. Jeg er nede. Står to mennesker. Nej, det er fandme løgn. Ej, hvor er det løgn. Her melee en zombie. Michael, der er en zombie okay. lige her ja. På mig, lige på. Nice. Jeg går ud efter det der. Ja, der står lige her, hvis du kan skyde ham. Hvor nu? Lige under mig her, ikke? Lige her. Oj, ind op på taget. Her med mig. Ja. Nå. Jeg er på ham. Fik ham. Ja, jeg er live. Åh, der var to her. Er jeg nede? Kom op. Er du? Ej, jeg kan ikke se noget. Lord. Jeg kommer. Min. Jeg kan samme også. Lige her. Kommer. Der er også en, der lander herude. Nice. Der er en på vej op i tårnet. Hehehehe. Jeg lever igen.
Jeg står herinde. Ja, jeg kommer op på tårnet. Det står skidt. Åh, jeg er knocket! Kæft, de irriterende, mand. Lige her. Der var armor. Vi hop. Au. Jeg var bag ham. Downet. Det er stacks her. Finished. Jeg hører en zombie lige under mig. Som her. Ah, goddamn, jeg bliver skudt efter, imens jeg går op i tårnet. Der er en her på mig, hvis du kan se ham. Det kan jeg. Downer ham. Ah, zombie! No! Nej, jeg skød efter ham, sorry. Jeg vil ikke have mig kigge, at der ikke var nogen på vej op til mig. Okay, jeg fik den zombie her. Det kan være, der er nok penge til at reste dig. Åh, der er en mere. Hey, man. Ej, det er lort. Okay. Hvad så, Pink? Det er Jesus! Du for... Det er en session, du. Åh, oh, nej. Jeg kan ikke se noget. Hvor er jeg? Nice. Ikke flere nu, tak. Arrester dig. Jeg har købt en masse pæs. 40.000. Ja. No. Hvor skal vi gå ned? Hvor skal vi pushe ind, når vi er færdige? Ned på blå bygning, der kan vi tage hele vejen ned, tror jeg. Jeg tror, det er nogen bag os. Bag os er clear. Der er jo noget en. Åh, damn, det blev skudt efter. Kan vi parachute? Ja, blå bygning. Ja, blå bygning. Ja, der kan vi godt komme ind ned. Jeg skal gerne have nogle armor plates på, lige så snart vi er landet. Ej, det er løgn! Jeg glæd ud over taget. Jeg prøver at komme op igen. Ah, der var en nede ved mig. Jeg kommer. Finisher ham. Jeg er på vej op. Ja, tyk, han er lige rest ind her. Sådan os. Du står med mig, Ja. Ligger. Okay, nice. Åh, oh, self-revive. Det er cirkel. Au. Jeg blev ramt af et eller andet. Åh, oh, lol, jeg er nede. Okay, jeg kan tage dig. Ah. Løb. Au. Åh, oh, jeg er knocket. Åh, oh, jeg er død af fall damage. Åh, du skal jo ikke. Dude, skal jeg bare full rush, og så og så kan du rest mig der, hvis du... Nej, butikken er ude nu. Nej, det er løgn, jeg er lige død. Thank you very much. Du spawner med dit våben. Ja, det er meget lækkert. Jeg er bare løbet videre. Ja, tager du herhen? Ja, ish. Der er en zombie her. Ja, jeg hørte lige en zombie her. Der er nogen, der skyder efter dem. God damn! Okay, fik en. Kom, der kommer nogen herfra. Så vi skal tage dem på vejen. Ja, jeg vil godt. Ja, ser en. Jeg har svært ved at se noget i det mørke her. Fuck, jeg er nået. Jeg kan bare... Hey, stage on! En er på vej op. Downet. Nice, dude. Jeg kigger lidt bag stadigvæk. Den næste, han er nede under. Han er low. Han er meget low. Kom, der er lidt bag stadigvæk. Ah, lol. Downet ham. Kommer. Nej. Ej. Ah, damn it. Jeg er død.